Velkommen til jer, superheroes. I er to repræsentanter fra superheroes. Gennemsnitsalderen i jeres band, den er lige omkring de 19. Og I har både udgivet en CD, og I har fået lavet en video. Hvordan kan det være, at I er nået så langt, trods jeres unge alder? Altså, vi har bare kørt på, altså. Vi har været heldige. Hvor lang tid har I eksisteret? 2 år. 2 år? Ja. Men I har vel startet med at spille instrumenter og øve lang tid før? Ja. Hvor lang tid er det tilbage? 5-6 år siden, cirka. Ja, tror jeg. Lidt senere, så skal vi høre noget af jeres musik. Men jeg vil gerne lige høre, altså, omkring det her sådan, med at være ambitiøs. I har valgt at indspille jeres plade i Tambourine-studierne. Et studie, som The Cardigans havde udvalgt til deres nye album. Hvorfor ikke bare tage et andet tilfældigt studie i Skive eller i et andet sted i Danmark? Og altså, det var ikke bare fordi, at Cardigans indspillede derovre. Det var en ting. Og så den anden ting, det er, at det hele studiet er helt analogt opbygget. Og vi er meget vilde alle sammen med den der 70'er, 80'er lyd. Den der kitsch lyd, som så passer godt til vores musik. Og der, det var valget. Ja. Hvordan vil I selv beskrive jeres musik? Altså, nu sagde du analog lige før, ikke? Jamen, det var altså ren pop. Sådan ser jeg det i hvert fald. Ren pop? Mm. Men der er jo altså også lidt elementer fra 80'erne, har jeg bemærket. Jo, men det er jo også pop, synes jeg. Det ved jeg ikke. Okay. Jeg synes lige, vi skal, før vi begynder at snakke om pladen, så synes jeg lige, vi skal se en snas af jeres video. Jeres splinter nye video. Så lad os lige se noget af den her. Kom her.
Fantastisk international video, kan man godt sige. Den ser jo meget professionel ud. Det er den ikke lavet i hvert fald. Jeg synes også, den virker meget moderigtig for tidens musik. Synes I selv, I følger med tidens trend? Sådan det stilistiske i musik? Altså, det går vi ikke så meget op i, egentlig. Nu har du lige taget dit slips på, for eksempel, ikke? Nå, det har jeg næsten altid gået med, sådan noget. Det har du altid gået med? Næsten. Men hvor meget betyder image for jeres band, når I er ude og sådan ligesom sælge jer selv, ude og optræde og sådan noget? Jamen altså, vi har ikke brug for, at folk siger til os, ej mand, I følger tidens trends og sådan noget. Altså, vi, altså om 10 år, så kører vi stadigvæk den her stil, om så man skal gå i cybertøj altså. Ja. Hvordan kan du være sikker på, at du kører den stil om 10 år? Skal man ikke forny sig i musikken? Nej, men det er ikke sådan noget med, at vi kigger på det, men så siger vi bare, ej, det er bare det rigtige, det der. Sådan skal vi være. Sådan er det ikke. I er altså meget mere koncentreret omkring musikken. Ja. Forhold til det at have et image og et look. Ja. Okay. Men nu igen det med jeres alder. Jeg er jo unge, men altså, mange af jeres store forbilleder, det er sådan nogle som Human League, The Page Mode, Duran Duran og bands, som i det hele taget sådan er helt vildt gamle. Hvordan hænger det sammen med, hvorfor hører I ikke noget af alt det, sådan, som alle andre hører? Wow. Eller er inspireret af? Jamen, det er jo bare god musik, som bare pokker, ikke? Altså, det er jo fantastiske popnummer, som nærmest er gået i glimmebogen. Ja. Og det der, altså, når man er på diskotek for eksempel, så er der ikke noget bedre, end at høre sådan en gammel New Romantics-sang. Det er jo guld. Sådan ja. Hvordan tilfører I sådan ligesom den renaissance, eller de gamle elementer til den nye sound? Hvordan gør I det? Det er jo bare ganske almindelig inspiration og sådan noget. Altså man kan godt høre det i vores musik, at vi har ikke rødder overhovedet, men hvad hedder det, vi har fået hentet inspiration hos New Romantic Bands. Men det er bare ganske almindelig inspiration. Nu er I så i et debuterende band. Hvordan synes I vilkårene er for danske bands herhjemme i Danmark til sådan ligesom at bryde igennem? De er nok ikke sådan helt vildt store, faktisk. Hvorfor det? Jamen, det virker bare som om, der er et eller andet stort stopklods, fordi det er Danmark, det ved jeg ikke. Har det været svært for jer? Jamen, vi er heller ikke, altså vi er ikke store, sådan noget. Altså, nej, men I er da alligevel sådan kommet ud med nogle ting. Ja, vi har en plade ude, men jo, det har været held i hvert fald, sådan noget. Det har været held? Ja, også held. Der skal altså, en vis portion held til. Jamen, jeg skal vel også et eller andet sted være ret dygtig? Jo, men det, ja. Hvad kræver det? Hvad synes I, det kræver af et godt rock-pop-band i dag, for ligesom at opnå den der sådan kontrakt, den gyldne kontrakt? Det er noget god musik. Det er simpelthen det. Det er det eneste. Og at være rigtig dygtig. For lige at beskrive noget af jeres plade. I har ligget på Ugens Undgåelig, blandt andet. Men er den ikke lidt... Der står popmusik i pressemeddelelsen, men er den ikke lidt alternativ? Altså for eksempel det nummer, vi lige hørte her. Synes I ikke selv, pladen er lidt alternativ? Popmusik? Jamen, Touch the Legs, den vi lige hørte før, det er jo også det hårdeste nummer, der på, om man skal kalde det. Hvordan kan det så være, at I lige har valgt at lave en video til det nummer der? Det er et meget sjovt nummer, egentlig. Mm. Altså, på hvilken måde? Jamen, altså, dengang vi lavede det nummer, det var sådan... Det var helt vildt mærkeligt at lave det, fordi det var sådan... Det var sådan så anderledes den måde, vi lavede det på, end de andre numre, vi arrangerer. Ja. Og så synes jeg bare, at hvis vi skulle lave en video, så skulle det være til den her, fordi den er meget sjov, og der er meget liv i den, når man bliver glad og sådan noget. Ja. Her til sidst, hvad er jeres drømme? Hvad er jeres største ambition med den her plade og jeres fremtid? Blive bedre måske, eller? Ja, det bliver man jo altid. Ja, men altså... en drøm, der må være en eller anden drøm, når du går i seng om natten. Ikke andet end, at den kommer til at gå godt, og kommer til at møde en masse spændende personer, når vi skal på tur. For sådan. Det sjovt. Mm. I skal ud på noget turné snart her, har jeg hørt her. Den har Danmarks turné. Ja. Så, men vi skal til USA næste år, sammen med Learning from Las Vegas fra Crunchy Frog. Ja. Hvad skal I lave derovre? Der skal vi over spille. Der skal I spille. Og det er noget med, at I har fået sådan en licenskontrakt derovre, ikke? Nej, det er i Japan. Det er i Japan, okay. Så I simpelthen også, hvad er det, altså, er udlandet nu det sådan det næste for jer? Det er i hvert fald det næste, sådan, der lyder sådan rigtig sjovt, noget vi skal glæde os til at prøve. Altså hele tiden at komme ud og rejse, det bliver rigtig sjovt. Ja. Så spille for måske lidt større publikum? Ja. Okay. Mange tak, fordi I kom ind. Selv tak.